her Vagn. Vi har godt nok haft mange gode stunder gennem tiderne, var her i disse lejligheder. Ja, kunne du huske dengang vi blev studenter? Ja, det kan jeg også huske. Dengang jeg boede hjemme med min fatter. Ja, det var gode tider. Goddag, mine venner. Er du klar til at læse op til vores sidste matematikeksamen? Ja, i hvert fald. Jeg skal så læse op til dansk. En tykhovedet dreng. Jeg har min sidste matematikeksamen, for jeg kan få realeksamen her på torsdag. Nå, den lytter du godt. Ja. Kunne du huske dengang, at Hannibal han lige blev født, og du kom og besøgte mig? Ja, det var sat med hyggeligt, og vi fik en piv tobak. Det gjorde vi. Det var gode tider. Det var rigtig gode tider. Rigtig gode. Goddag, Vagn. Tillykke med den fine nye lejlighed og jobbet som revisor. Jo, tak. Jo, tak. Ej, her bor du da fint, hva'? Ja, har du set min nye radio? Ja, den er flot. Nede fra Helle Nielsen. Ja. Tingene, de er godt nok ændret sig efter krigen, hva'? Ja, det er skønt. Det er luksus, hva'? Ja, det er simpelthen godt. Jeg har hørt, du bliver far, Vagn. Ja. Ej, min lille guldklump. Hannibal. Skal hedde Hannibal. Ja, tid Vagn efter Mords gik bort. Ja, hvor du kommer hjem og igennem. Ja. Det var skønt. Jeg er evigt taknemmelig for, Morten. Ja, det var godt, du fik den hund, Thorvald. Det var trist, Thorvald, han gik bort for 10 år siden. Det er trist. Du burde få en ny hund. Ja, det burde jeg, men nu er jeg jo nærmest 100 år. Ja, det er vi for gamle til. Ja, det er vi. Goddag, min gamle ven. Thorvald, kom nu ned, gamle ven. Jeg har taget et par pilsen med, så det kan noget pensionist til værelsen. Morten. Ja, ryggen er ikke, hvad den har, ja, det ved jeg godt. Jeg sætter mig lige ned igen. Altså. Thorvald, sæt dig ned. Ej, det er en sød hund. Ja, det tror jeg. Det er efter Hannibal han er flyttet hjemmefra. Ja. Jeg har fået en ny ven. Hvordan er singleliv så efter mor, hun er død? Det er hårdt, det er hårdt. Det ved du jo, efter Bettina hun gik bort. Ja, Morten. Jo tak, den passer lige til min pæve. Ja. Jo, det er hvad satan i helvede, Vagn. Der er nogen, der er blevet fine og fået toilet ind i stuen. Ja. Ja, det er jo ligesom vores andre her i gamle dage, hvor vi må gøre det ude i gården. Se, det er lige for nye køleskab. Ej, ja, det er fine amerikanske kvalitet, det her. Ja, den er vi ikke glad for. Sø Industrimuseum, opleve datidens nostalgi.